Hej. Er det varmt? Ja. Hvor fandt du en myre hen, Anna? Hvad? Hvor fandt du en myre? Det er ikke noget myre, jeg ved ikke, hvad det er. Du ser afslappet ud, Philip. Jeg er kørt på tur til Gorges du Verdon. Jeg tog klatrere. Det er et interessant sted at være. Det er altså en imponerende klip, det her. Står jeg lige og filmer og vinker. Hvor var det? Det er som om, at de ikke helt har fattet, de er ved at sejle ind efter broen deroppe og kigger ned. Nej, for 3 år siden. Der kom nogen Ja, der. der kom vi kørende derom og kunne se ned til... Hvad så, dreng? 12. Er det hårdt? Nej, det Ej, Jacob, den er næsten magen til den, du havde før. Eller i går din trøje. Ja, det er bare et andet. Samme stil. Altså, det prøv at... Hvis du holder godt fast... Og blot den hvide bro sejlede en båd med 5. Hvad? Ja. Hvorfor er det, at man i sådan en kajak der? Nej, du kan ikke se bunden. Du har sagt, at du søge. Jeg tror, han springer derfra. Jeg tror, han kaster sig ud af, og så springer ind. Lad os prøve at se bagud. Shit. Okay, vi skal lige have nogle øjne frem her. Ej, nogle klippehuler, det er da helt vildt. er altså meget sejt. Ja. Det synes som om den der kom nedad. Ja. Til hul der. Ja. Jeg har fundet en hulsten. Meget god øl, den der. Det var da ikke så godt. Kan det blive? Jeg kan da ikke kunne nænde det jo. Jeg ved det. Hvordan kan jeg det ikke? Ja, så fik jeg nogen her. 130.
Her er Gorge du Verdon set fra sydsiden. Jeg har kørt endnu en tur. Der kunne bare ikke få nok af det her. Det er simpelthen smukt. Se, hvordan floden har skåret sig ned igennem klippen her. Så går der en sidedal ud, det er der, hvor der er den bro, de springer fra. Bungee jump, og så fortsætter floden ellers hernede af. Se, der sidder nogen helt dernede ved flodmånen, eller der, hvor den skiller. Der er forholdsvis langt ned. Da jeg stod den anden dag, så de sprang bungee jump. Bare kæmpe langt ned.